Er du vild med fitness og ny teknologi? Det er vi. Derfor har vi udviklet platformen BeFit, der opsamler dine træningsdata i fitnesscenteret, motiverer dig maksimalt og hjælper dig med at opnå dine mål uge for uge. Det er super enkelt. Du tager dit BeFit-armbånd på og bipper dig ind på den valgte øvelse. Nu laver du øvelsen ganske som du plejer. Når du kommer hjem er alle dine træningsdata opsamlet i BeFit Tracker-appen. Her får du et fantastisk overblik over din træning. Du kan se, hvor mange kalorier du har forbrændt, hvor mange kilo du har løftet, hvor mange gange du har lavet den enkelte øvelse og i hvilket tempo. Gør din træning sjovere og mere effektiv ved at sætte ugentlige træningsmål og følg med i din egen udvikling, så du kan fejre dine små og store træningssejre. Lær mere om BeFit på vores hjemmeside eller download appen i dag.